Ja, hun er stadigvæk foran. Et ikke så godt hop, men hvilken overraskelse vil det ikke være? 116 km i timen. Hun har stadig... Nej! Så drifter hendes ski. Den er god nok, den der fuldstændig katastrofeafslutning. En anden plads. Hvor er det flippet? Hun er en anden plads. Det er fuld. Tænk en gang, og det var, hvad var det? 100-dele, 200-dele. Jeg har aldrig nogensinde set noget lignende. Der drifter hendes ski. Læg mærke til, at den venstre skien begynder at drifte eller drifte. Og så tager hun den på hoften. Hvad var det? Var det Sjerne? Hvad er det? Hvor Alberto Tomba